Hej så YouTube, det er fordi vi er i gang med en 25 sub special. Og Sylvesteren er stadig, min tablet bliver ved med at gå ud af videoen. Men vi har en udfordring tilbage. Og jeg ved, hvad jeg skal trække. Den her har vi løst. Så der er intet andet for, end du trækker. Jamen, jeg skal spise Teskefuld tabasco. Det skal jeg. Tabasco. Læs lige. Jeg kan ikke læse på skrift. Ja, okay. Tabasco. Og det bliver fucking stærkt. Det bliver stærkt. Du skal rejse dig op, ikke? Og jeg skal have yoghurt. Yoghurt er et mælkeprodukt, hvis man ikke kan lide mælk. Er du sikker på, at man kan spise det? Nej. Er du det? Nej. Er du ikke sikker på det? Ja, sgu det der, da. det er nok. Her har vi lidt tabasco, som den unge mand skal spise. Spis det! Ja. Ind med det! 3, 2, 1. Hvornår spiser jeg det? Det hele skal jo ind! Er det hele inde? Er det hele inde? Ej, du skal lige give... Ej, det er sut! Sut dog på den, mand! Nu skal vi med Sylvester. Imens så sætter jeg lige låg på. Og så kan vi være heldige at se et lille klip af Sylvester sidde med en yoghurt. Og ja, det er Sylvester, som råber. Skal du ikke have yoghurt, eller hvad? Skal du ikke have yoghurt? Silla er giftigt. Kom nu, Silla! Vi skal bare gå over med det samme. Men jeg tror, det var alt for dagens video. Nej! Hej!